Ikke? Velkommen, damer og herrer. Mit navn er Ronald Dan Berns, og jeg står her igen med min Kingo Super 8, hvor vi skal til kaptajnstation. Jeg glemte at sige til jer, at I skulle prøve at høre den en gang. Så vi skal lige prøve at se, hvor heldige vi lige er. Det er sådan, at det er lige udfordringen, eller på en måde. Det er sådan, at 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 det